Skyd nu, far. Skyd nu, far. Min ketchup er gået i stykker. Hvor skal han så bo? Ja, men hvis han må bo her, så må han få en gave. Okay. Yeah! Nå, den lille pusser, han er så sød. Nå. Nu lægger det ikke mærke til mig mere. Nu får jeg sikkert snart skældt ud. Hvad tænker du på, at du kan skubbe bolden ind mod Anton? Farvel. Jeg flytter hjemmefra. Farvel. Jeg fryser. Der er så koldt herude. Så koldt. Nu har jeg fundet på en plan. Ha. Beep, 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 beep. Anton! Sådan, nu er du i sikkerhed. Mor og far, de er så dejlige. Plus Anton.